2 plus 2. 3. Hvad er staven til is? B. Hvor mange år er du? 5. Er det rigtigt? Nej. Går du i skole? Nej. Eller jo, det gør. Nej, det gør du faktisk ikke. Det skal du til mig. Hvad hedder den mellemste bror? Samir. Hvad hedder jeg? Nadine. Ja. Stop. Hæv. Ja, det er en kartoffel. Lad mig bide. Swipe my card and I do it late day. He's talking to a late day. I want a Kanye. Shit.